Alternativet kæmper for et klimapolitisk lederskab i Danmark. Vi skal tage klimakrisen langt mere alvorligt, end vi har set de sidste 4, 5, 10 år. Det betyder først og fremmest, at vi skal have omlagt landbruget. Konsekvensen af det danske landbrug i dag er, at vores fjorde er døde, at vi ikke har rent drikkevand, at vi har giftmarker, og vi ikke længere producerer fødevarer, men kun levende grise. Det er helt afgørende for Alternativet, at vi får omstillet landbruget, så vi har rent drikkevand og giftfrie fødevarer i fremtiden. Om 4 år, så producerer Danmark sin egen grønne, sikre og billige energi, for det er også sikkerhedspolitik. Vi får rent drikkevand, og så giver vi et historisk løft til vores børn, fordi det er deres tur, og vi er det parti, der vil give det allerstørste løft. Også til de unge og deres uddannelser, fordi der er færre unge, der i dag overhovedet får en uddannelse. Og endelig, så vil vi gerne lave et Danmark, hvor vi hilser alle velkommen i fællesskabet, der selv vælger det til, uanset baggrund. Vi har en plan B for Danmark. Det her valg, det handler for mig og det konservative Folkeparti om tryghed. Tryghed for, at boligskatterne ikke stiger, at vi har et stærkt forsvar. Tryghed for, at vores børn de kan læse og skrive, når de kommer ud af skolen. Tryghed for, at der er rent drikkevand i fremtiden. Tryghed for, at vi også har fokus på, hvor pengene skal komme fra. Jeg er en resultatpolitiker. Jeg har hele mit liv forsøgt at skabe resultater, og det kan du være helt tryg ved, at det bliver jeg ved med. Det handler om, hvad det er for et samfund, vi gerne vil give videre til vores børn og børnebørn. Derfor skal vi jo have fokus på børn og unges trivsel i daginstitutioner, i folkeskolen. Vi skal også sørge for, at de ældre har ordentlig omsorg og pleje på vores plejehjem. Så vi skal investere i vores velfærdssamfund og droppe ideen om at pøse skattelettelser ud til nogle af de allerrigeste i vores samfund. For det handler om sammenhængskraften, at vi i virkeligheden mødes på tværs. Nogle gange kan det her godt virke meget polariserende, men vi har jo en interesse i at gøre det her sammen. For Enhedslisten, der handler det om din hverdag. Vi ved, du betaler alt for meget for maden, for huslejen, når du skal tage toget eller når du skal til tandlægen. Vi vil skabe et Danmark, som du har råd til. Vi vil halvere momsen på al mad og fjerne den helt på frugt og grønt. Vi vil sætte et loft over din husleje, og så vil vi gøre tandlægen til en del af vores fælles velfærd. For i en usikker verden, der er solidaritet og sammenhold vores svar. Når vi har hinandens ryg, så kan vi klare det meste. Valget handler om verden derude og hverdagen herhjemme. Der er nogle ting, vi skal stå fast på. En stram udlændingepolitik. Kriminelle udlændinge skal udvises. Vi skal fortsat opruste Danmark, så vi kan passe på vores fædreland, og vi kan passe på vores kontinent Europa. Og så skal vi styrke Danmark indenfra, især hvad angår børn og unges trivsel og et nyt pensionssystem. Jamen, jeg er ked af det, men altså, jeg tror, jeg er lidt for meget på hjertet til at jeg kan udtrykke det på 30 sekunder. Jeg er sådan set bare optaget af det her fantastiske land, jeg er født ind i, og som givet mig alle de her muligheder. Det også står der, når mine børnebørn bliver voksne. Og det kræver, at vi passer på det. Altså investere i forsvar. Og hvis vi skal investere i forsvar, så er vi også nødt til at opruste vores erhvervsliv og vores samfundsmodel, så vi også har råd til andet end krudt og kugler. Og det kræver mod til hele tiden at reformere vores samfund. Det kræver, at vi ikke falder ned i grøfterne, og derfor vil Moderaterne sådan set tilbyde at moderere og binde nogle ting sammen. Jeg har i dag stillet mig frem og sagt, at jeg gerne vil være statsminister. Det vil jeg, fordi Danmark fortjener at være et rigt samfund og et bedre samfund, end vi er nu. Det skal vi gøre, fordi vi har store udfordringer foran os. Vi skal fortsat kunne investere massivt i at styrke vores sikkerhed, både her i Danmark og støtte Ukraine. Men vi skal samtidig også i fremtiden tage hånd om vores velfærd, både i forhold til bedre uddannelse, tage hånd om vores sundhed og ikke mindst vores ældre. Det fortjener Andrea og alle hendes venner og veninder. Det første, vi skal tage fat på, det er at gennemføre det her fantastiske program, som vi har udviklet. Dansk Folkeparti, Danmarksdemokraterne og Konservative, altså en blå opposition, præsteret for et halvt år siden. Der er spækket til med initiativer, fjern forbud mod kernekraft, indføre en bindende bureaukratilov, så vi ruller alle stigningerne under Mette Frederiksen i bureaukratiet tilbage, en skattereform, der styrker danskernes hverdagsøkonomi og erhvervslivet, en strammere udlændingepolitik, så vi melder os ud af statsborgerretskonventionen, smider flere kriminelle udlændinge ud, og der er 46 andre punkter, så jeg vil bare sige tak til mine blå kolleger for det gode samarbejde, vi har haft. Lad os så få gennemført den politik i fællesskab efter valget. Vi skal have et Danmark i bedre balance, så man kan leve og bo og arbejde i hele landet med mening. Og så skal vi have mere sund fornuft ind i den grønne omstilling, så vi stopper med at plastre god landbrugsjord til med jernmarker. Og så er tiden kommet til at få taget hul på og et opgør med nogle af de internationale konventioner, der gør, at vi ikke kan sende for eksempel kriminelle udlændinge ud af landet. Kære danskere, I skal stemme på Borgernes Parti, fordi vi
det er os, der har modet og viljen til at gøre det rigtige. Der er kun 2 muligheder. Enten får vi mere islam eller mindre islam. Mette Frederiksen og Venstre har haft magten i 25 år. Vi har kun fået mere islam. Vi skal have mindre islam. Så skal vi have en forfatningsdomstol og en forvaltningsdomstol, således at systemet ikke kan køre hen over jer, og således at vi kan holde politikerne ansvarlige for det svigt, som de gør. Så skal vi have en billigere og en bedre hverdag, så I får et lettere liv derude. Det er os, der har mod til at gøre det. Jeg vil gerne være meget konkret. Vi har brug for at sætte gang i hjemsendelserne af kriminelle udlændinge. Det her, det er Ahmed Omar Mohammed. For 15 år siden, der voldtog han en 10-årig pige. Han kom ikke ud af Danmark på Mette Frederiksens vagt. Nu er han så sigtet for manddrab af en 77-årig mand, og han kommer stadig ikke ud af Danmark. Det er det, der er forskellen på, om det er Mette Frederiksen, der har styr på udlændingepolitikken, eller om det er mig og de borgerlige. Vi skal have de kriminelle ud, og det er vigtigt. Det er det vigtigste.